Du har fået til opgave at støbe en betonklods, der er 450 i bredden, 200 i dybden og 900 mm i højden. For at støbe den er du nødt til at lave det, der hedder en traditionel forskalning. Jeg vil her vise, hvordan fremgangsmåden er. Vi starter med at lave en modullinje på vores gulv. Det er den, vi ser her. Modullinjen er den linje, vi skal lave vores bygning på, og nu sætter vi så bygningen, eller betonklodsen i det her tilfælde, på her. Og der kan du se, den har, det vi kan se på den, det er, at den har omkredsen. Den er 200 mm på den led, og 450 på den led. Højden kommer til om lidt. Du starter med at sætte et bræt fast i gulvet. Brættet er en bræddet tykkelse og en bræddet bredde fra vores modullinje, altså også fra vores betonklods i den side her. Der skal du sætte en vandret afsværtning, der ser sådan her ud. For ligesom at illustrere den, så kan du se her, der er savet et hak ud her i toppen, der går hen over det her bræt. Det vil sige, der er cirka 30 mm skåret op, og så 23 mm eller 230 mm den her vej. Vi smider den lige ned på plads igen. På den der skal vi sætte det, der hedder en oplæner. Det er den her. Oplæneren, den står lodret på, det vil sige, at vi skal bruge vattepas for at få den i lod. Og for at styre den, er vi nødt til at sætte det, der hedder en skråafsværtning. Skråafsværtning, den her. Vi sætter søm igennem heroppe i toppen. Så trækker vi den her tilbage, samtidig med at vi har en lodstok til at stå her. Når den er i lod, så slår vi søm igennem hernede. Der er nødt til at skal være en mere i den anden side, så vi laver lige det samme nummer her. En vandret afsværtning, en oplæner og en skråafsværtning. Og vi er nu sikre på, at tingene de står i lod. Nu skal vi til at lave det, der hedder opstilleformen, altså den side, vi skal støbe op mod til i den ene side. Så vi sætter et bræt i bunden og et i toppen. Og her kommer de 900 mm i spil. Og fra bunden her, derfra og derop til, skal det være 900 mm. Den her skal ligge vandret. Nu fylder vi op med brædder imellem. Og så kan vi se, at der bliver lige et stykke tilbage her. Det er ikke ligesom bredt som det her. De her brædder, de er 120 i bredden, men der er lidt mindre her. Vi tager og måler, hvor langt der er, saver et bræt og monterer det. Nu har vi lavet det, der hedder opstillesiden. Så skal vi have sat endebegrænsninger på. Vi sætter en endebegrænsning her. For at den ikke skal løbe den vej væk, fra når vi begynder at komme beton i, så sætter vi det, der hedder et låsebræt på bagsiden. Det kan I se her. Samme fremgangsmåde i den anden side. En endebegrænsning, som følger kanten af vores betonklods, og bagved den et låsebræt, så vi har styr på den, så den ikke løber baglæns ud her. Nu skal vi have lavet side nummer 2. Det vil sige, at vi skal lukke fronten her, for ellers så kan betonen komme den vej ud. Så vi lægger et bræt i bunden, ligesom vi gjorde i den anden side, til et bræt i toppen. Herfra og hertil er der 900 mm. Vi sætter låsebræt på i den ene side, og et låsebræt på i den anden side. Den bruger vi også som sømbrædder. Nu begynder vi at fylde brædder på. Ligesom før, brædderne oven på hinanden, for at den sømmer fast. Og så mangler der igen et stykke. Vi måler, hvad afstanden er, saver det på vores flæksav, og går hen og monterer det. Nu har vi lukket side 2. Men vi er simpelthen nødt til at have styr på, ligesom vi har en oplæner på bagsiden, for at holde vores brædder på plads, så er vi også nødt til at have oplæner på lukkesiden. Når vi så dem på, er vi nødt til at lave nogle spændjern igennem, for vi skal have spændt det hele sammen, så det ikke går fra hinanden. Så vi bruger et hul og sætter en rundjern 10 igennem her og her. De sidder
150 mm fra bunden. For oven gør vi det samme nummer, og de sidder 200 fra toppen. Nu skal vi have spændbrædder på, så vi lægger spændbrædder i bunden. Det er 2 brædder, der ligger på hver sin side af vores rundjern 10. Det samme gør vi på forsiden. Nu kan vi komme til at arbejde med dem. Vi mangler i toppen, så spændbrædder på bagsiden på hver side af vores spændjern, altså vores rundjern 10. Og det gør vi også her. Så skal I forestille jer, at der bliver sat en lås på her. Det er sådan nogle fjederklams, der bliver sat på. Det viser vi i praktikken. Nu er det faktisk klar til, når det er låst, at der kan komme beton i, så vi støber opgaven.